Velkommen til vores guides til Det Gule Hus. I den her video, der skal vi snakke om drop-off produkter og hvordan det ser ud inde i backoffice for butikken. I finder det ved at klikke herude i siden på den, der hedder produkter. Og så oppe i toppen her, der har I regular og drop-off. Regular, det er dem, der er standprodukter, og det kommer vi også til at lave om på navnet heroppe. Og drop-off produkter her. Regular, det er, når du har en hel stand, som du lager. Og drop-off, det er det nye system, hvor at kunden bare kommer ind med nogle plak, og så, eller ting. Så køber de for eksempel 10 ting i butikken, og så er det butikken selv, der sætter det op og på plads, sådan så at der kan være ryddeligt, og man kan sortere bedre. I det nye drop-off produktoverblik, der ligner det ret meget det samme, som vi ser i de regulære produkter. Vi kan lige prøve at tage et eksempel her. Her der har vi et eksempel for kliskabet i Bergen. Og der kan man se, at de har 278 produkter i alt. Her kan vi så se de forskellige produkter, som der er på drop-off. Så I vil se, hvis vi trykker over på regular her, så er det nogle andre produkter, der er en drop-off. Det vil sige, det er ikke de samme produkter her, som I vil finde det. Så det er vigtigt, at når I skal søge op produkter, at I ved, om det er drop-off eller et standprodukt. Det er nummer 1. Her kan I skrive navne og søge på produktnavne. I kan både søge på produktnavne, og I kan også søge på brugere her. Hvis vi prøver bare kun at søge på den her, så kan vi se, så får vi den her skinjakke op. Og det er den bruger, der hedder Marte her. Og der kan vi også klikke på brugeren her, og så får vi det her op, hvor vi kan se alle bookinger og bestillinger og salg osv. Det er det samme, som I kan se, når I går ind på kunder eller bookinger. Herinde i backoffice, der kan vi både ændre beskrivelsen og pris og billede. Og det kan vi gøre herinde for backoffice, også selvom produktetiketten er printet. Men pas på med at gøre det, fordi lad os nu sige, at I ikke har printet en ny lap til den her, og I ændrer prisen, så vil der stå en forkert pris på lappen. Men det er muligt at gøre herinde fra backoffice, og det er ikke muligt at gøre inden for kunden selv. Hvis jeg i stedet for gerne vil se alle Martes produkter, så kan jeg søge på Marte herover. Så har vi Marte Folkedal, og så søg. Så ser vi alle Martes drop-off produkter her, som der ligger. I de nye drop-off, og også på regulære standprodukter, så har vi lavet, at hvis kunderne har nogle produkter, som de ikke har fundet ude i butikken, så efter et vist antal dage, det kan være 7 dage, som de har her i Bergen, så bliver det produkt tjekket ud her. Og hvis det produkt det er blevet tjekket ud, så kan vi finde det under tjekket ud her. Så der kan vi se, at det her det er de produkter, som Marte har tjekket ud i butikken, eller som butikken selv, altså som systemet selv har tjekket ud. Når et produkt bliver tjekket ud, så går 100% af beløbet til butikken. Så får kunden ikke længere penge for produktet. Hvis vi prøver at kigge på de ting vi har, de handlinger vi har herude i siden, så kan vi ligesom på de normale produkter, så kan vi se stregkoden her. Hvis nu stregkoden er gået i stykker på
på lappen. Vi kan også slette det. Så kan vi også, fra det her overblik, der kan vi også tjekke det ud. Så hvis vi nu finder produktet, og vi gerne vil tjekke det ud, så kan vi gøre det her. Der er også en ny funktionalitet her, som betyder sæt i karantæne. Og det betyder, at hvis nu Marte, hun kommer her og siger til os, hey, jeg kan ikke finde mine produkter, men jeg ved, de er ude i butikken, kan jeg ikke beholde dem ude i butikken? Så kan I sige, jo, det kan du godt. Så kan vi sætte det i karantæne. Hvis man sætter et produkt i karantæne, så bliver det ikke tjekket ud efter 7 dage. Så bliver det først tjekket ud efter 3 måneder. Men pas på med at gøre det her med for mange produkter, fordi det kan gøre, at I har mange, døde produkter, som ikke bliver solgt ude i butikken, og så går jeres kapacitet ned. Så kan I ikke have lige så mange nye produkter inde, hvis I gør det med for mange produkter. Lad os sige, at Marte kommer til os og siger, hey, jeg har prøvet at printe prislappen ud til de her genser, men der gik noget galt med prislappe etiketteudskriveren, og den skrev den ikke ud, og nu kan jeg ikke skrive den ud igen. Kan jeg få lov til at skrive den ud igen? Så kan I sige ja, det kan du godt. Så trykker vi bare på den her, tillad genudskrivning af etiket. Det betyder, når vi trykker på den her knap, så tillader vi, at Marte må skrive endnu en etiket ud på denne her. Fordi på drop-off, der kan man kun få lov at skrive etiketten ud én gang. Og der har man jo kun x antal plak eller ting, som man kan sælge i butikken. Så hvis jeg har købt en stand, hvor at jeg har lov til at skrive ud 10 prislapper, så kan jeg ikke skrive flere prislapper ud, før at jeg enten har solgt et produkt, eller jeg har tjekket et produkt ud med scanneren på self-service station. Men hvis der nu sker en eller anden fejl, og de gerne vil skrive prislappen ud igen, så kan I trykke på den her knap. Tillad genudskrivning af etiket. Hvis I gerne vil se alle de produkter, som er i karantæne, så kan I se dem her. Lige nu har Marte ikke nogen. Vi kan prøve at nulstille her. Vi har ikke nogen produkter, der er i karantæne, men hvis vi har nogen, så vil de ligge herinde. Og der vil I også have muligheden for at tjekke produkterne ud her, ligesom I kan se på den her. Så kan I også bare tjekke dem ud her. I kan også uploade billeder, hvis kunden har glemt det, eller I kan som sagt se alle kundens produkter, hvis I bare søger dem op her. De her tal herop, dem skal vi nok få præsenteret i et lidt bedre overblik, men for nu, så er det bare vigtigt, at I ligesom kan se de 207-8, det er det totale antal produkter, som man kan have i butikken lige nu, fordelt på 60 stander. Og det vigtige her, det er egentlig bare de her restprodukter. Så det er produkter, som er blevet tjekket ud af systemet, og som stadigvæk kan være i butikken, ud over alle de trykte produkter. Og der skal I bare passe på, at den her ikke bliver for høj, fordi så kan det være, at jeres butik pludselig er fyldt, også selvom alle jeres kunder ikke har trykt deres produkter endnu. Og skriv endelig til os, hvis I vil have lidt mere forklaring på denne her. Det sidste, jeg gerne vil gennemgå, det er, lad os sige, at en kunde, lad os sige Marte, hun er en ny kunde, og hun har købt en drop-off pakke med 10 plak, men når hun kommer ned i butikken, så er hun kommet til at tage 13 plak med. Så hun har i virkeligheden 3 for mange plak med, end de 10, som hun har købt til. Det, som I så kan gøre, det er, at I kan gå ind på Marte her, Marte Folkedal, og så klikke på hende her. Og så nede på hendes booking her, der kan I sige, sæt ind ekstra produkter. Så det vil sige, at den her
booking, som Marte har lige nu, den tillader, at hun har 10 plak. Men hvis I sætter ind ekstra produkter her på 3, der, så vil den blive opdateret her, og så kan Marte have 13 produkter. Men husk at tage penge for det her i kassen. Så hvis I har besluttet, at et ekstra produkt, det koster 60 kroner, så sørg for at sælge det til Marte over i kassen til 90 kroner. Og så kan nu, nu kan Marte så printe 13 produkter ud. Så kan I se, nu står der 3 her. Og det betyder, at Marte kan printe 3 ekstra produkter ud mere end det, hun har købt på standen. Hvis hun gerne vil købe endnu et ekstra produkt, så kan I bare klikke på den her igen. Og så i stedet for 3, så skriver I bare 4. Læg til her. Og nu kan hun så printe 14 produkter ud i stedet for 10. Og det er sådan, som I styrer det. Men husk at tage penge for det op i kassen, når de gerne vil have ekstra produkter. Hvis hun gerne vil have mange ekstra produkter, for eksempel 10 plak mere, så er det nemmere, at hun bare booker en stand mere. Men I kan også sælge det til hende her for den samme pris. Supert. Det var alt, hvad jeg havde til jer i dag. Hvis der er nogle yderligere spørgsmål, så bare skriv til hovedkontoret, så skal vi nok besvare dem. Tak for i dag. Hej.